Jørgen, du arbejder til dagligt på Grønland, men er hjemme på ferie i Danmark, og så har du bestemt dig for at spille den her turnering. Og det er jo egentlig gået meget godt. Hvad, kan du fortælle lidt om, hvordan det er gået på vejen her til vinderpodiet? Det har gået sådan stille og roligt. Jeg har faktisk haft nogle okay hænder i store perioder, men har, synes jeg selv, spillet rimelig tålmodigt og ventet på hænderne, så jeg har ikke været ude i det helt store problemer, når jeg har været over inden og når jeg har raced. Var det et svært finalebord? Ja, for jeg får lavet en forkert beslutning i, jeg tror det er 3. og 4. hånd, hvor jeg kun kalder med S-dame. En midterhånd har raced, der skulle jeg have gået all in. Der kommer et flop, der hedder 9-10 knægt. Jeg racer med S-dame, han kalder den, og en blank turn og tjekker på riven, så kommer han all in, og så lægger han. Har du en god idé om, hvad pengene skal bruges til, nu når du har vundet? Egentlig ikke, nej. Det har jeg ikke nogen plan om. Men vi siger i hvert fald tillykke med det. Tak for